famous. Nah, Yaki's headache. Hold up, reist up, don't know. Oh, Vera. Fucking come with it.
Nej. Jørgen, kom nu lidt! Og når jeg spiller spil, så kan jeg kun vinde. Nej. Fuck. Fuck, this shit, man. Kom nu, man! Fuck you! Kom nu lidt! Hold kæft, altså. Hold kæft, for shit. Åh, her. Og når jeg spiller spil, så kan jeg kun vinde. Og når jeg spiller FIFA, så kan jeg kun vinde. Og når jeg spiller FIFA, så kan jeg ikke tabe.
Nej. Hvorfor fuck fuck bolden og takler? Fuck man, det er sygt. Hvorfor det er sygt? Hvorfor det er fucking sygt? Fuck, det er ikke min heller. Egg of sight. Without you and without you. About you.